Hej og velkommen til den her video her. Vi skal i dag ned på McDonald's. Det var meningen, jeg ville have lavet en video, hvor jeg skulle ud i naturen og grave huller. Det kunne vi ikke, fordi det har sneet helt af helvedes til. Så jeg tænker, vi laver en god gammeldags video. Vi skal ned på McDonald's og lave vores egen McDonald's-burger. Det har jeg set Footy gøre. Det kunne være fucking grineren. Så kan jeg vise jer, hvordan en rigtig drengerøvsburger skal se ud. Så jeg tænker bare, at vi springer direkte ud. Husk at give et like, hvis I kan lide den her video her. Så håber jeg, at I er nødt til at se med. Fuck, jeg fik et chok, mand. Minicap, mand. Sidder du deromme, baby? Fuck. Ja, jeg har jo ikke rigtig noget andet valg. Du har ligesom glemt mig om, baby. Hele natten? Ja, hele natten. Det skulle sgu da pis koldt, har det ikke? Nej, det skulle sgu da bare trupvejr herinde, et idiot. Men minicap har åbenbart siddet heromme, baby, hele natten. Ja, jeg har, mand. Altså... Skal du så med på Mac nu når jeg har glemt om bag bilen? Tror du bare, du kan bestikke mig, dit fede svin? Ja, slap nu af med det der. Jeg spørger bare, om du vil med på Mac'en. Det er ikke noget med at bestikke dig eller noget. Det er bare noget med at spørge, om du har lyst til det, så jeg ligesom kan sige undskyld. På en måde, okay? Vi skal over og lave verdens drengerøvs største burger. Fuck, det lyder dumt, mand. Ja, det er sygt drengerøv, da. Hvorfor filmer du på mig? Er du med på den cap, eller hvad? Det var ikke lige meningen, minicap han skulle med nu. Hvis vi ser flere videoer med minicap, så giv lige et like sidste gang. Der svin ham rimelig meget til. Så jeg håber lidt, han opfører sig ordentligt nu. I gang, minicap. Luk røven. Ja, ja. Lad os komme hen mod Donald. Det er pisse koldt nemlig. Lad os håbe, minicap han kom først ordentligt. Eller så må du bare sætte lidt op bag med minicap, jo. Ja, sjovt, de psykotiske syge. Ja, ja, det er godt, du. Er du klar, eller hvad? Til at tage ud på livets vej? Jeg har jo ikke rigtig andre valg, vel? Så skal vi fandme køre, Sønneke. Hvis du kalder mig det eneste gang, så kvæler jeg dig, de svin. Ja. Jeg skal til Cap, hallo. Kan du kan godt høre mig, Cap, jeg skal tisse. Hallo, jeg skal tisse, hallo. Hvor er vi der? Hold nu kæft! For helvede! Jeg skal have til T-top, så en masse is os, og kan jeg få dem i en box? Du kan holde din kæft nu, vi skal bestille. Du kan da selv holde din kæft. Cap, hold din kæft. Sol i skalle. For helvede. Hej, velkommen til Vækker Friday. Hej. Jeg skal bede om to dobbelt super cheese. Ja. Det der big tasty sauce. Kan man købe det ved siden af? Nej, det kan man desværre ikke. Nå. Så vil jeg gerne bede om at få det i burgerne. Skikløb. Og så skal jeg bede... Så skal jeg bede om... De der chili cheese tops der. En lille gang pomfrit. En lille gang pomfrit? Ja. En pose med... Ja, sådan en der. Ja. Ikke bare en frit. Det var godt, det var godt. Hej. Ja, vi ses, eller? Helvede, jeg sagde, du skulle holde din kæft, Cap. Hvor har du fået chili cheese tops og sådan noget? De skal i burgeren. Vi skal lave en stor burger for helvede. Fatter du ikke noget, eller hvad? Fatter du ikke noget, din store fe? Nej. Man skulle da være et skarv, hvis man ikke lige kunne andolere dig, hva'? Det der, det var så akavet, min Cap, at du skal stå og sige sådan noget der, når damen hun bare vil lade os betale. Så akavet, mand. For helvede, din store idiot. Nu siger du fandme ikke noget, du gør, ikke? Ja, slap dig away, mand. Nu er jeg kraftedeme gal. Nej. Ready for rain? Vi har fået vores ingredienser, og nu skal vi op og lave vores helt egen burger. Lad os prøve at se, hvordan den bliver. Hold nu din kæft, Cap, for helvede. Jeg mener det fandme. Jeg prøver at lave YouTube-video her. Seriøst, mand. Så skal vi satan ikke med at have lavet burger til drengen, hva? Nu skal I prøve at se, hvad jeg har fået købt. Jeg har købt en milkshake af nogle pomfritter. Så tænker I, Cap, pomfritter i burger? Ja, det er drengerøvstrækket. Det er en dobbelt super cheese, og den har jeg fået Big Tasty sauce i. Det er et rigtig godt fif, den smager sygt frød, bare sådan her. Jeg vil gerne have Big Tasty sauce for sig selv, men det kunne man ikke få. Det kan man desværre ikke. Som hvor det kan man ikke få? Det kan man desværre ikke. Hvorfor fanden kan jeg få det, hvis jeg kan få det i burgeren? Desværre ikke. Så det blev jeg lidt ej, men det går nok. Ej, nej. Hvad sker der her? Ej, for helvede, der er en burger, der rødt over det hele. Hvad satan, de har fået ny indpakning? Tiv, prøv at se, de har fået ny indpakning til Big Tasty. Er den ny? Ja, jeg har da set den før. Nej. Så er vi klar til at prøve den ultimative drengerøvsbøks. Vi starter ud med grundbollen. Det bliver en big tasty, fordi den er stor og slasket. Det sagde hun også i går, ikke? Så tager vi tomaterne ud. Det er overhovedet ikke drengerøv. No tomato to me. Her, der er kø, ost, og så er der lige lidt løg. Det gør ikke noget. Så tager vi double super cheese her over i... God gang, dreng her. Allerede, den ser allerede ved at se rigtig godt ud. Der var jo big tasty sauce i den om. Nogle pommes her. Og putter lige lidt i her. Og så har vi
en chicken salsa cheese. Og det var for at få lidt crisp. Så der tager vi også lige overbollen af her. Og der vil jeg faktisk ikke tage underbollen med, så det lægger vi bare den der. Og så havde vi den her dobbelt super cheese. Tiv, ja? Må du have en dobbelt super cheese? Ja, det vil jeg faktisk gerne. Det var fordi jeg havde købt den kun til dig, min mus. Skal jeg gå hjem og se om vi kan finde nogle hjemløse, så kan vi give nogle af dem her. Det var sgu da sødt. Jeg havde egentlig købt den til Minicap, men han... Der han er tasty i. Ja. Det er fandme fedtet. Det kan du godt lide jo. Jeg kan godt lide det. Ja. Så havde vi lige, jeg ved ikke om det kan nå at være der, det er allerede ved at være rimelig højt. Og så lige 3 chili cheese tops der. Og så skal der låg på drengen. Dum dum. Tiv, prøv at se den her. Er der cheese tops i? Yes. Dyrk. Jeg ville egentlig også have puttet noget milkshake i, men jeg tænker nu bliver det fandme fedtet. Prøv at se den her, drengen. Den er fedtet, drengrøv. Øj, man, drenge. Der er ikke noget, der er for fedtet eller for stort til Cap. Det sagde hun også i går, ikke? Lad os få den bit over. Det sagde hun også i går. Jeg tænker lige, vi presser lige lidt, bare lige for lige at klemme den lidt ned. Sådan der. Man kan have alle smagsnuancer på en gang. Og kød for brød, mand. Og lige chicken salsa oveni. Nu er fandme drengrøv. Lige hvor. Og lige, kan vi lige dyppe den i? Dypper vi den lige i marinaden, skulle jeg sige. Så dypper vi lige burgeren i milkshake. Wow. Hvis det ikke er livet, hvad er det så? Hvad er livet så for nu? Hvad er livet, når man med uden burger? Hvad har man at leve for? Overhovedet i det hele taget. Det sagde far altid. Nå, jeg vil lige få spist op, og så bedømmer jeg lige min Cap Special her. Jeg skal puttes på min chicken salsa sauce, for jeg skal falde med en formaggi og smås. Vi skal ind med fuld og fæv. Og el til vores krop til at stoppe. Vi skal ind... Så kan man også sige, at man kun har spist en burger, i stedet for at man har spist 4. Og jeg faktisk holdt sig inden, for det vil godt må få for et døgn. Du føler ikke, at du har glemt nogen? Jeg synes, Dr. Way, jeg har bare glemt, at du sagde dernede, okay? Jeg glemte, mand. Sikke en far, du er, hva'? De store fjols, mand. Det var ikke fordi, at jeg havde på nogen måde tænkt mig at bare spise det helt alene. Jeg trækker ikke vejret, før du har sagt undskyld. Ja, jeg glemte, du sagde dernede. Slap af, okay? Ja, jeg har spist det hele. Er der sindssygt, du har glemt, mand? Du er en pensilens, du er. Fuck dig! Altså fuck dig selv, mand! Tak fordi I så med på den her video her. Hvis I vil se flere sådan noget, hvor man laver burger eller bare noget andet McDonald's og sådan noget uden Cap derovre, og give et like. Og husk at skrive en kommentar dernede, at man kunne lave en anden god dreng for det gang, fordi at jo for helvede, jeg giver forresten lige burgeren en fuld drengerøv. Hej! Kan jeg få det i en box? Kan